Yes, god onsdag. Jeg kom til at tænke på, at jeg kunne smide alle de der Anders Sand-dubletter ud. Det har jeg lavet en video nu, men der er også lidt TV-aviser om et minut, som jeg gerne vil se. Jeg skulle lige på toilet og sådan noget. Så, men det er ikke så svært, der er jo sådan set bare at smide de der Anders Sand-dubletter, smide dem ned i nogle netto-plastikposer, og så køle dem ud og sådan noget, men der er TV-avis nu, jeg kan lige have lov til at ligge. Jeg har lige været bad og sådan noget stresset rundt. Jeg har jo købt poser. Så der er jo plastikposer her, så. Så det er ikke så svært. Nej, så tænker jeg på at begynde at bruge de her gode kasser til de andre Anders Sandblad. Men jeg tænker på, når nu tømmer de her, for eksempel. Så nu tømte de fire, der så er fire tomme kasser, så lad være med at bruge dem med det samme nu. Jeg fylder ikke fire kasser op med det her tegnesæt, fordi jeg har også brug for plads til alle mulige andre ting. Lavalamper og mangler lidt droner og sådan noget. Nej, lad være med at bruge kasser lige nu, fordi der er også ting, der står rundt omkring. Alle de her ting skal også ned i landet. Nej, der er de der droner og fjernbetjening. Jeg skulle bruge en kasse til det, men det kan måske være sådan en lille. Jeg kunne bruge den lille kasse her. Så der er sådan en lille kasse. Det kunne de drone ting kunne måske lige proppes hernede i. Og så tømme de der ting. Men jeg vil gerne lige lægge nu og se til, hvad vi